Eller fisk. Ja, en eller anden slags. Jeg tror, det er en havørt. Ah, det er smuttet. Så er der fisk. Den er god. Det er nok en laks. Det er ikke nemt at have en laks, det her. Det tror jeg, det er. Mærkes til, at det var god i hvert fald. Og det er... Fedt. Og det er en havørt. Den er god. Fin havørt. Så koster det en laks. Men den er fin. Er jeg sikker på. Fin havørt.